Dude, defuse, der på. Han valgte lige, i stedet for at løbe hele vejen der, Mikkel, hvad så? Han stod lige heroppe, han kunne bare løbe ned og defuse, han valgte ikke ud og skifte til våben, og så gå ind. Fuck, han er heldig. Very nice. Very nice. God start. Fantastisk start. Shut up, fuck your mother. I can already feel that it's gonna be an awesome game. No! Dang it. No down. Skyder han dig nu, eller hvad? Stop! Hvorfor ikke? Det er hans problem, mand. Ring. Jeg er syg om der. Var det dig, der lød det der? Ja. Okay. Bitch! Bitch down! Denied! Denied! Der er noget med mig. Han er fucking cool out der. Mona! William represent Kenny! What are you doing? Wow! Prøvede du lidt at ramme der? I'm out! Ikke skal. Kammerater. Hvordan missede jeg? Hvordan? Støj! I can't see shit! Ej! Han er dræt, ja. Oh, jeg må heller ikke gøre mere. Ja, nu er det fandme, at jeg ikke ser skid. Nej! Okay, det gjorde jeg med sjovt. Det gaster den der. Ej! Jeg vil lige skyde ham der. Du sad altså og kunne se. Dang it. Åh, kom ind. Nej, det er nemlig ikke, mand. Vi har en, der har 0 point, men det er så Botten. Botten er der. Nej, der. Stå helt stille. Stå helt stille. Den springer som jeg sagde et håb. Hvad ikke, mand? Hold lidt kæft. Øj! Advarsel, hvis du kommer med holdskat. Det stod der også sidste gang. No. Sui! Okay, prøv du kaste det med mig næste runde. Ha! Ui! Bitchy. Nej, det er løgn. Hvorfor er det mig, der dør? Lad mig lige skal på sådan. Idiot. Wow! I'm out. Se op. Headshot. Fuck, jeg pælte dem, jeg gjorde. Hvis jeg kunne høre, de andre to også kom derfra, så jeg pælte dem. Hvad er det her? What? Nope. Mission! Nej, vent. Oh, fuck! Nu så kommer det! Nej!
Selvfølgelig overlever. Det der med karma og god karma, dårlig karma, det findes ikke. Når det er dig, der overlever sådan en situation som den der. Nej. Douche. Vi kigger om der. Kom. Ja. Bye bye. Bye, beautiful lame. Du skal ikke kigge mig. Mikkel, du skal ikke kigge mig. Du lader være. Vi skal lige... Nej, men jeg ved, du gør det med mig, hvis jeg ikke gør det. Nej, jeg gør ikke. Clutch your kick. I love you. Clutch your kick. It was at this moment Rudiboy knew he fucked up. Nej, jeg vidste det! You fucking piece of shit! Nej, men jeg ved, du gør det med mig, hvis jeg ikke gør det. Nej, jeg gør ikke. Nej, jeg gør ikke. Nej, jeg gør ikke. Jeg kunne ikke lade være. I'm pissed! I'm pissed!